Værsgo. Hej så, mit navn er Anton Skov. Jeg ejer firmaet Skov Rehab, en fysioterapiklinik, hvor der er fokus på specialiserede opgaver såsom fødder og fodrelaterede problemer. Derfor sidder jeg også med en fin lille fod i hånden, og herunder også et indlæg til at understøtte foden. En af måderne, jeg blandt andet arbejder med at afhjælpe folks fodproblemer på, det er med de her specifikke sensomotoriske fodindlæg. Modsat mange traditionelle fodindlæg, hvor man passivt går ind og understøtter en fod, arbejder jeg med et indlæg, hvor man i stedet stimulerer kroppen via de sensoriske input, der er tilgængelige i foden, og på den måde kan skabe en bedre muskulær balance op igennem kroppen, afhjælpe ting som svangseneproblemer, hælesporer, nedsunket forfod osv. Listen af fodproblemer er mange, men der er ikke nogen af dem, som jeg ser som værende store udfordringer, at de ikke kan afhjælpes eller kan bedres i hvert fald. Så hvis du er nysgerrig på at høre mere om, hvad indlæggene kan, eller hvad jeg kan, og hvordan jeg kan hjælpe dig, så kig en tur forbi min hjemmeside. Vi ses!